Nu er jeg stresset med at sætte mit tarp op og lave bål og alt muligt, fordi jeg tænkte, fuck, nu kommer pisregnen, og så er det bare solskinsvejr. Det kommer til at regne mega meget. Nej. Det kommer til at være solskin. Ja, det er sjovt. Jeg tror, jeg har fundet stedet. Se en udsigt, jeg skal vågne op til. Jeg prøver at sætte et eller andet op herinde. Der er ikke specielt fladt, men der er ikke så meget blæst som dernede. Jeg er ikke lige sikker på, hvordan jeg sætter det op endnu. Der er lidt mange små grævlinge, ræve, bæver, ikke bæverhuller, men huller. Men det skal da nok blive så fint. Det tror jeg. Sæt i gang. Og så kan jeg høre noget, der lyder som en kanin eller sådan noget. Jeg tror måske, der er et egern tæt på, der klager lidt. Det er sgu meget sjovt. Jeg har tabt tarpen. For helvede. Ej, hvor er det dumt. Jeg har tabt tarpen. Nej. For helvede. Et par timer, en time eller 2 siden jeg skrev til Daniel, at jeg godt kunne bruge en levering af tarp. Der er ikke lige kommet et svar endnu. Så det håber jeg, der kommer. Ellers så sover jeg under den her i nat og mit tæppe. Jeg har hængt det her til at tørre. Men nu har jeg i hvert fald lige lidt shelter, hvis der kommer noget nu her, så jeg kan holde mine ting tørre. Ja, jeg var over i 2 hus og fiskeplantation. Fiskemanden og spørge, om de havde præsending. Det havde de ikke. Så det her det er mit shelter indtil videre. Jeg overvejede også, om man skulle... Der er sådan et jagttårn derude. Udkigspost, men man kunne godt sove under det. Hvis det gik helt galt. Men jeg håber virkelig, at Daniel svarer på et eller andet tidspunkt. Yes. Det er sådan noget... ellers højt humør. Jeg tror, jeg laver en kop kaffe og en smøg. Det er sjovt, hvordan tiden bare går. Nej, det var ikke det, jeg ville sige. Det er sjovt, hvordan der virkelig ikke går særlig lang tid ad gangen, når man er herude. Klokken er kun 2:15. Jeg føler, den er 9 om aftenen eller sådan noget. Jeg kan selvfølgelig godt se på vejret, at den ikke er 9 om aftenen. Men bare sådan føles det. Det er lidt skørt, at tiden går meget langsomt, føler jeg, når man er sådan afsted alene. Jeg er ved at kede mig ihjel i mit eget selskab. Det er sådan lidt ligesom, når man er sammen med en kæreste i for lang tid eller sådan noget. Det har bare kun gået for sådan 8 timer. Røv. Keder mig. Jeg vil bare gerne op og savner lidt de der lædersofaer oppe i Hemsen. Bare sidde der og snakke lidt ligegyldigt med folk. Det er virkelig noget for mig, det her. Eller sådan, jeg synes det er fantastisk, men jeg skal fandme ikke gøre det sådan flere gange om ugen. Det er heller ikke realistisk. Jeg har bål. Så længe det var, må vi se.
Status er, at jeg har tabt tarpen. Tror jeg. Eller ikke fået den med. Så jeg håber, at Daniel kan hente en til mig. Køre en herover til. Ellers alternativt, så ser mit shelter sådan der ud. Jeg har et tæppe med. Jeg har lige taget mine sokker af. De hænger deroppe også. Det stinker af birkebank. Så det kan man jo slet ikke tykke. Jeg ved, om jeg bare har taget birketræ. Ej. Det smager i hvert fald ikke af pomfritter. Godt så lidt ud af det. Jeg tror på at koge det lidt mere. Jeg synes, det er muligt at spise det her. Jeg vil bare sige, heldet er vendt for Tobias Thusen. Han har lavet kaffe, cowboyder, stilen på Trangia, han har en smag. Langt om længe er der et shelter, eller noget der minder om. Det er kun 5 timer siden jeg gik for de andre. Prøv at se her. Wow. Så Lara, så er vi afsted. Så vi skal afsted. Ja, hvad tænker du indtil videre om turen her? Jeg tænker, at det bliver helt klart en af min livs udfordringer, det her. Det skulle være at skulle bringe alle mine hårdt opsparede erfaringer i livet, skal ligesom komme på en prøve nu. De kommer på en prøve nu? Ja. Ja. Det er nu, det gælder. Det er sgu nu, det gælder. Det er spændende. Ja, det er bare. Ej, solen skinner næsten, og det regner næsten ikke mere. Så vi skal blive alene. Efter lige en kort briefing med produktionen. Produktionen spurgte os om, hvad vores største frygt på turen her var. Hvor jeg vil sige, min det er nok regn. Og snegle. Det er bare aldrig godt. Ja, vi leder efter et sted at slå en camp op. Umiddelbart går jeg efter et sted, hvor jeg ligger tæt på ler og træ. Men må ikke det nok skal gå. Jeg kan næsten ikke se skoven for bare træer her. Så det skal nok blive skide godt. Jeg ser frem til det hele. Så er vi afsted. Alene. Fuldstændig alene. Fuck, hvor er det vildt. Jeg har aldrig været så alene før, som jeg er lige nu. Hold kæft, hvor er det vildt. Helt alene herude. Alene i vildmarken. Hold kæft, hvor er vi bare alene herude. Woo! Der er ikke nogen, der kan høre mig, så alene er jeg. Det er vildt. Det er helt vildt. Kæft, jeg er sulten. Lige mødt Line. Kæmpe chok at møde en af de andre deltagere herude. Jeg troede, det var alene i vildmarken. Ikke møde en masse mennesker, du kender i vildmarken. Men det kan også noget. Der skal være plads til alle herude. Der er masser af plads herude, kan man sige. Kæft, er der meget plads herude. Det er helt sindssygt. Det er så godt. Godt mærke det der med ensomheden, det begynder at tære lidt på mig. Det er sgu ikke nemt at være så alene. Jeg savner dem derhjemme. Jeg savner min hund. Jeg savner min kaktus. Nå kæft, hvor er der flot herude, var. Det er sgu da fantastisk. Helt alene i vildmarken. Så er vi sgu da ankommet til et skønt sted. Det ligger bare... Det er meget tæt på nogen, der bor lige derovre. Jeg er i tvivl om jeg skulle gå lidt videre. Så nu skal jeg bare ud og have fundet mig et sted at lave shelter for natten. Lige mit første primitive shelter skal jeg have bygget. Men det er jo vigtigt, at man finder et godt sted. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg skal pace mig selv og gå meget langsomt for at spare på kræfterne.
Og det er jo vigtigt, at man går meget langsomt, sådan at man sparer på de kalorier, man har. Jeg har jo sørget for at spise mig 10 kilo større siden her den sidste måneds tid, for ligesom at have nok at tære på i løbet af den her sulteperiode, jeg nu går igennem her alene i vildmarken. Så ja, det er vigtigt, at man går langsomt for ligesom at spare på kalorierne. What the fuck is this? Syltet jordbær eller sådan noget. What the fuck, hvor ser det klamt ud? På den anden side, så der morgenmad til i morgen. Min største drøm herude i vildmarken, det er jo, at jeg finder en bæver, som jeg kan skyde. Eller på en eller anden måde ligesom få slået ihjel, så jeg kan få noget godt at spise. Jeg har hørt, at bæverhalen skulle have magiske kræfter, der kan få mig til at transcendere. Så ja, vi skal ud og få en magisk bæver, som jeg så kan få stegt den her hale og lave en lille suppe af den. Og så transcendere. Det er ret vildt. Jeg har ikke engang fundet et sted at bo endnu. Her er nogen, der allerede er taget hjem. Og det ser, hvordan jeg bor så. Måske er det faktisk det helt skidt. Altså, det regner ind, og jeg kan godt forstå, at det ikke har holdt længe. Puha. Det er bare en ren samling af skrald og kramnøl. Altså, det kan man ikke sove under det her. Kæmpe huller i loftet. Shit. Der er nogen, der skal på bushcraft-kursus. Nej, fuck, hvor er det ærgerligt, mand. Jeg kommer lige et par uger for sent til brumbærsæsonen. Det havde ellers været fucking lækkert. Men for helvede, mand. Med nogle friske brumbær. Nej, kylling. Jeg er på vej til dig, bæverdreng. Lige ude efter næsen, måske med flyvende fart. Din hale, den smager så godt. Det er sgu ikke godt, når det bliver koldere, det her. Det er svært at komme frem. Jeg har fundet et bæveræg. Det er et tydeligt tegn på, at der er bæver i nærheden. Og du kan se, hvordan den lille satan, han er bare kravlet ud igennem det hul her, ud for at æde en masse mennesker. Ja, jeg har gået i ring. Vi er tilbage ved Esbjergsvej. Men lad os se, hvad der sker, hvis vi prøver at følge den. Det er lidt noget lort, jeg har begivet mig ud i her. Sådan noget meget sumpet terræn. Mine sko er allerede gennemløbet, så det gør jeg selvfølgelig ikke så meget, men stadigvæk kæft, det er en sej kamp at komme igennem, uden at vælte os. For helvede. Fuck. Der er en snegl. Det er bare... Ej, fuck, mand. Jeg skulle aldrig have fulgt den vej. Det er ikke godt, det her. Der er en til. Jeg bliver så bange. Det er sgu ikke så nemt at finde et sted at sove. For hver eneste gang, jeg lige tænker, nu er den der. Så løber jeg ind i en fucking ny vej. Så mange stier her. Men jeg må bare blive ved med at leve. Så har jeg fundet et hyggeligt spot til min camp. Tæt ved vand og tæt ved nogle klingetræer og stadig et meget åbent, dejligt område. Meget læ. Ligger lidt nede i en dal. Valgt spottet af de her grunde. Og så fordi jeg har gået virkelig meget. Og jeg var træt af at gå. Så nu bliver det her.